Først og fremmest skal man jo forstyrre sig sin nervøsitet. Den kører meget. Man ved jo godt, at selvfølgelig bliver man nervøs, og jeg var også selv meget, meget nervøs, ikke? Altså, det var virkelig, virkelig slemt. Men du bliver nødt til at prøve at overkomme det, fordi det går altid meget bedre, når man kommer derhen selv. Altså, når du sidder inde foran sensor og lærer, så går det helt meget bedre. Man har en dialog, man har en samtale, man føler, okay, de forstår godt en situation nu, ikke? Så det bare overkom det. Altså, jeg ved godt, det lyder svært, men altså, det er det bedste, man kan prøve på. Ja, fordi at det er jo klart i starten, at når du trækker dit emne og så videre, at du er mega, mega nervøs. Men så snart du kommer derind, så går det meget, meget bedre, fordi at du fører en samtale bare med lærer og sensor, hvis han også stiller spørgsmål ind. Og det kører bare, altså det er ikke så slemt, som det virker som. Det kan jeg godt love. Og jeg har været til mundlig spansk, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Ja, det bedste råd er selvfølgelig at slappe af, sove godt og få spist. Og ligesom tage lidt af gangen. En ting ad gangen. Meget vigtigt. Det er noget, jeg selv er svært ved. Ikke bare ikke sluge hele elefanten på en gang. Det er ikke godt. Så, ja. Et rigtig godt råd til eksamen, det er at læse op. Ja, det er en god start. Jeg skal skrive noter. Ja. Det skal man i hvert fald. Ja. Det er mit number one råd i hvert fald. Det er det vigtigste. Det er det allervigtigste. Det redder din røv. Øv og lyt til læreren. Ja, jeres materialer i forberedelsen. Det er en god ting at have med. Jamen, så følg med i løbet af året, ikke? Og så prøv at tage nogle gode noter, ikke? Og så få dem brugt til eksamen. Det er en god, det er godt råd. Træk vejret. Husk at trække vejret helt ned i maven. Det bedste råd, jeg har fået til eksamen, det er nok at tage en masse dyb indånding, før man går ind. Og det vigtigste, når du kommer ind, sæt dig ned, find dine papirer frem, og så tag en dyb vejrtræk. Drik noget vand. Tag en tår vand. Altså, folk er søde. Ja. Virkelig. Inden ved der noget ondt, altså. Og så drik, når du er færdig. Vi studievejledere har to forskellige måder, som vi kan hjælpe jer med at gå til eksamen på. Det ene det er, at vi kommer op i klasserne og fortæller jer sådan generelt om, hvordan I bedst kan forberede jer og bedst kan forholde jer, når I skal gå til eksamen. Men derudover så har vi det også sådan, at vi rigtig gerne hjælper elever, som måske har eksamensangst eller føler sig ekstra nervøse omkring det her med at gå til eksamen. Og det vil vi rigtig gerne hjælpe jer med, så der skal I bare bestille en tid hos jeres studievejleder. Generelt vil vi sige, at det her med at planlægge sin eksamenslæsning er altafgørende. Der er intet, man kan gøre sådan i forhold til eksamenstræning, som kan opveje det at forberede sig ordentligt til en eksamen. Og til det, der har vi jo sådan et simpelt skema som det her, som kan være med til at hjælpe jer med at få struktureret jeres eksamenslæsning. Der skriver man simpelthen ind, hvad det er, man skal nå at læse, og få det fordelt på de dage, man nogle gange har til den enkelte eksamen. Fordelen ved det skema, det er, at der ikke er noget, man sidder til sidst den sidste aften ikke har noget at læse. Den anden fordel er også, at hvis man har nået at læse det, man skulle på en dag, så kan man med rigtig god samvittighed få slappet af bagefter. Og det er jo også rigtig vigtigt, når man læser til eksamen, at man faktisk når at få slappet af.